her, der har vi liften, hvor vi kommer op om morgenen. Det er gondolliften, og den slutter lige inde i den bygning her, den er ret stor. Lige herovre på den anden side af det der brune hus til venstre for det, der ligger begynderområdet. Og her nedenfor, og det er faktisk det, jeg vil vise jer, herinde i det, der hedder K-Lounge, hvor der også er toiletter og sådan noget, der har vi altså noget rimelig fedt, så det skal I lige med ind og se. Herinde i lokalerne, der får vi noget nøgle til, så hvis man gerne vil spise madpakke, så kan man gøre det her. Lige med lidt held kan vi få en til os selv og få nøglen til det. Og endnu federe, det er det herinde. Igen, vi er altså oppe på bjerget her. Og herinde, fordi vi lejer vores udstyr ved ham, der hedder Zuli, så kan vi få lov til at leje 2-3 stykker af de her bås. Så her der kan vi have vores ski stående inde. Så slipper vi for at skal bære dem frem og tilbage til liften om morgenen og om eftermiddagen. Det er genialt. I kan eventuelt tage en lille rygsæk med. Hvis I tager en rygsæk med, så skal det være en, der sidder tæt på kroppen. Den skal kunne spændes helt ind, sådan så den ikke kan hænge fast i stoleliftene. Det nytter ikke noget, at det er sådan en blød Dakine eller Eastpak, eller hvad I nu har, som dingler. Det må gerne være den, men så skal den spændes ind til kroppen. Det er vigtigt. Der kan I have det hele i. Marbert, hun har det meste af huset af i. Lige ved begynderbakkerne, der ligger der også sådan en tubekælkebane med 3 baner. Det skal vi selvfølgelig også lave noget sjov med en af dagene nede i Kreisberg.